klar til start og alt muligt. Ja. Og du må godt have det tot, fordi spillet er klar. Vi hælder tot. Er det sluppet? Sidde i boksen over, lige at få et puffer til den med knæet, hvis nu er trykket. Det er ikke nogen kunst. Nu løser bare. Bravo!
Hvad så? Hvad så, var det sjovt? Ja, for pokker det. Mm. Men der var godt nok langt ned. Ja, ikke? Så er der sådan fri. Du får lige dem der også. Ja, nu skal jeg nok passe på dem. Ja, ja.